Jeg har læst skiltet nede ved, inden man går ind på stien der. Så der har jeg læst, at man må færdes, når solen er oppe. Og man må gå på stierne. Og man skal have hund i snor. Og så må man ikke plukke eller tage noget fra nogle af planterne eller noget. Jeg synes, det er fint. Og jeg kan også godt forstå det for dem, der ejer skoven, ikke? At man ikke bare må vade rundt der, hvor man har lyst til. Ikke? Man tager hensyn til skoven, og hvordan man ikke kan smide affald og sådan nogle ting, tænker jeg på, når jeg tænker på regler med at færdes i skoven. Ikke? Det er fint nok, der er nogle regler, så alle ved, hvordan man kan færdes i skoven sammen. Kan være her indtil, jeg mener det, fra omkring 6 morgen til solnedgang, tror jeg det er, noget med, at man skal holde sig til stierne. Og vi kunne egentlig godt tænke os, at der var nogle flere steder, hvor man sådan kunne få lov til at tænde bål eller overnat herude, kunne også være rigtig hyggeligt. Så sådan lidt nogle flere sådan, ja, pladser, hvor man gerne måtte være, sådan uden for stierne. Og som regel skilte, når man går ind i skoven, og det kan jeg også godt finde på at læse på en gang imellem. Jeg kunne godt en gang imellem ønske, at folk husker det der med at respektere, at hunden skal være i snor. Det er ikke kun i skov. Jeg synes, det er godt, der er regler. Så begynder folk også at ligge og køre ind her, ikke, og campere. Ja, man skal bare overholde de regler, der er, så er der ikke aldrig nogen, der siger noget. I hvert fald til skoven, så oplever jeg ikke, at der er nogen, der gør noget forkert egentlig. Altså, går væk fra de velanlagte veje, eller stiger, eller sender hunden ud, eller i det hele taget har løse hunde. Jeg synes, at folk her generelt følger regler. Det er almindelige fornuftsmæssige regler. Ja, altså når der er jagt, så er der lukket af, og det er selvfølgelig ærgerligt, og så skal man gå et andet sted hen. Men det mest irriterende er nok, at man ikke i forvejen ved, hvornår der er lukket af. Altså man kommer ned og ser så, at der er lukket af, og kører andet sted hen, og så er der også lukket af der. Jeg har ikke været ude i skoven, hvor der var sådan dårlig vedligeholdelse, den her sagt, hvor der var græne på vejene, eller der ikke var ryddet ordentligt op. Så jeg glæder mig hver gang, jeg skal til skoven.